Hej, hej, min navn er Brian, du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Jeg har jo været inde og bestille noget PC-dele, og de er simpelthen kommet. Det her, det er en video, hvor jeg pakker ud det, jeg har bestilt. For jeg har bestilt nogle PC-dele, og det ved vi. Så rull lige introen. Så det er de PC-dele, jeg har bestilt. De er kommet. Yes. Og jeg tænker selvfølgelig, at vi tager den fra toppen af, hvor der ligger nogen. Fordi dem der, dem er faktisk rigtig meget tvivl om, især på grund af det der. Jeg ved ikke, om der skulle have stået AMD på dem. Men det gør der ikke. Der står Intel. Support Intel. Så jeg ved ikke, om det bare er, fordi de understøtter også, eller understøtter kun. Det ved jeg simpelthen ikke. Så hvis de ikke fungerer til den PC, jeg har her, så er det selvfølgelig noget ged, men så skal jeg ud og bestille nogle andre RAM, og så bruger jeg bare de her over på den anden PC. Fordi den har også lidt plan om at skal opdatere, og den vil jeg opdatere med et grafikkort, og så vil jeg opdatere den med noget RAM. Og så tror jeg simpelthen, at jeg vil holde det til det. Fordi det virker egentlig som om, at den tænker fint nok derovre, men den mangler bare lige det sidste. Sådan ser RAM-blokket simpelthen ud. Når de kommer ud af sådan en kasse der. Det er sjovt nok, når man sidder og kigger på det, som I gør nu, ikke? Så virker det som om, at det er nogle ordentlige klodser, de har fat i. Nu er jeg lidt nervøs. Anlagt. Og frygter lidt, at jeg har fået bestilt noget forkert. Så måske det egentlig ikke var så nemt, som jeg gjorde det til. Men igen. Lad os nu se, for så stor er bundkortet altså heller ikke. Så en ting ad gangen. Jeg har bestilt nogle harddisk også, og det er de her små nogle her. Jeg tror kun, jeg pakker... Jeg behøver selvfølgelig kun at pakke en ud, ligesom jeg gjorde med rammen, ikke? Sådan, så man ligesom kan få den ud og kigge på den. Og samtidig så skal du også huske, at du skal ikke have sådan noget... hvad hedder det? Statisk støj, det hedder det jo ikke. Kunstfiber og den slags, der kan gå hen og lave elektricitet. Så når du rører ved tingene, så zapper du dem, og hvis du zapper dem, så dør de altså. Det er jo ikke meningen, at der skal være strøm andre steder, end hvor der skal være strøm. Og det er jo derfor, man faktisk tit og ofte mener, at man ikke selv skal samle dem. Så det er lidt en risikoagtig ting. Jeg fik den ikke pakket ud, det kan jeg da godt se. Men ja, det er fordi, jeg sidder og kigger på den. Jeg aner ikke, hvordan det er, jeg skal pakke den ud. Men vi pakker den... Jeg kan ikke klippe anderledes. Så jeg går ud fra, at jeg klipper fint nok her. Work, sådan der. Og så kan vi så åbne den sådan her, tænker jeg. Og så trække den her vej ud. Ja, det var ikke meningen. Squid, sagde det bare, og så lå den der og lavede ingenting. Så lader vi lige den ligge derovre, og så tager vi det her, og så smider vi det ud. Sådan der. Selvfølgelig smider vi det ud. Så er det processorens tur. Den er godt nok fint. Det er en fin processor i en fin kasse. Der stråler af... professionalitet, eller et eller andet. Fordi de andre kasser, det er sådan lidt nogle bløde kasser-agtige lignende tingester. Jeg kan vildt ikke få den åben. Det gør den ikke særlig køn, i hvert fald. Nå, måske vi skal gøre sådan der. Det ved jeg ikke. Vi prøver lige den her. Sådan der, så lad os se, hvad sker. Så gik den op. Da-da! Det er utroligt, at sådan en stor kasse til sådan en bedre en her, ikke? Men ro på, Mulle. Det er fordi, vi har også en køler hernede i, nemlig. Det var det, der var fordelen ved den her. Hvis du ikke har tænkt dig at overklokke den osv., så behøver du ikke en større køler, end den, der er her i. Og det er også noget med, at den har farver på, så det er sådan en RGB-køler. Det var altså også et ordentligt krabat, egentlig. Damn! Altså, det her det er min hånd, ikke? Det er ordentlig krabat. Nå, vi tager lige og lader den blive der i, så den ikke bliver sat ovenpå. Fordi det der, det er sådan noget snask, der skal bruges til at putte direkte på processoren, sådan så dop. Men jeg laver en video, hvor jeg simpelthen samler skidtet også. Så vi har styr på tingene. Sådan der, og den kan så lige følge med den der sejl. Så har vi også sådan en her, som hedder en strømforsyning. Og den har vi... Den åbner vi simpelthen bare lige sådan her. Swoosh. Hernede i, der har vi
en manual, som måske kan være rimelig praktisk i forhold til de kabler, der følger med. Så lad være med at smide dine papirer for langt væk. Men det er sådan en, hvor den får kablerne forhåbentlig... Nej, det gør de. Kablerne sidder fast i selve den her, og du kan få dem, hvor de ikke sidder fast. Og det er selvfølgelig sådan nogle, der er rigtig nemme at føre noget pænt strøm på, fordi du kan jo nøjes med at putte de kabler i, du har behov for at putte i. Væk med den der, og væk med den der, og så har vi nogle skruer til den der. Og der er også et strømkabel med til. Så det var fint nok. Den giver det strøm, den skal, og det er så fint. Så sætter vi lige den her over. Så har vi det er grafikkort. Så det er fint. Det var en kasse der, yes. Og så har vi sådan en fin lille fætter her, hvor vi lige tager og får den op der. Swoosh. Så er der simpelthen lige... what? Det kan jeg ikke lige se, hvad det er. Andet det er enormt farverigt at se på. Det må vi se på senere. Så hernede i den her kasse her, der ligger grafikkortet simpelthen. Og jeg vil ikke pakke det for møg ud, vil jeg det? Jeg kan lige tage fat i det sådan der. Åh, kæft, det er tungt, man. det er saftsus, men godt bare lige tungt der. Det var lidt det, jeg vil sige. Jeg ved ikke, om de kunne finde på at have lys i det der. Men det kunne de jo nok godt. Interessant, spændende, det ved jeg ikke. Anderledes? Absolut. Absolut. Nå, men det er simpelthen sådan, grafikkort det ser ud. En ordentlig klump og en stor del af selve computeren, når man nu skal lave noget grafisk. Sådan der. Og så kommer vi simpelthen til bundkortet. Det er lige her. Swish. Sådan der. Og det er simpelthen bare... Jamen, der er ikke så meget i den kasse ud over det. Jo, det er der nedenunder. Der er sikkert nogle skruer og noget kabler. Der er simpelthen lige sådan lidt der, og lidt manual der, og lidt manual der. Og manualerne her er faktisk ret vigtige. Det er ikke sikkert, men bare lige, at du går ud fra det. Det, jeg forsøger at sige her, det er sådan set, at det er ikke sikkert, at du bare kan sætte stikkene rundt, og tingene rundt, og så være sikker på, at de sidder rigtigt. Fordi der er for eksempel, nu skal jeg se, i gamle dage, da jeg var dreng, der var der noget, der hed switch. Det kan jeg se, det er det vist ikke her. Det er meget interessant. Nå, spændende. Nå, jamen, ja, det var simpelthen meget... Jamen, jeg kan da godt lige vise jer det. Det kan jeg da godt. Det skal ikke komme an nu, det. Det skal jeg da ikke. Men det stikker, og det går ondt i fingrene, og det er træls, og det er øv, og det er Sådan der. Sådan ser bundkortet simpelthen ud. Og der er simpelthen plads til 4. Og hvis vi er heldige, så er det den der og den der. Så behøver man ikke gå mere i bogen efter det. Men i gamle dage, der var der sådan nogle små ting, man kunne tage og hoppe rundt med, som gjorde, at din harddisk for eksempel gik fra en master til en slave. Og nu er jeg lidt spændt på at se om... Jo, der sidder en der. Der er den der, og der er den der. Så der er plads til 2. Det var godt. For ellers har det været spild af penge. Med 2 harddisk. Du har fuldstændig ret. Jeg har da glemt noget. Men den er altså rimelig stor, den der tingest, vi snakker om her. Og hvad er nu det, hvis du ikke er klar over det? Og du ikke sidder og tænker, du mangler jo kassen. Selvfølgelig, ja, jeg mangler kassen. Den ting, hvor alle PC-delen, de skal ned i til sidst, ikke? Det er den her. Der er en Peter Adekov. Der er lige blevet smushet der. Men det er simpelthen den her. Den kan vi lige åbne op her, sådan så. Så jeg også lige får set den. Det sker alt sammen hernede selvfølgelig. Men det er fordi, at jeg nok ender med at gøre sådan her, tror jeg. Det er bund. Det er top. Sådan der. Og så det eneste, du kan se derom, det er sådan en... Men hvis vi nu vender den om... Hvad siger du så? Så kan jeg gå hjem og lige se ind i en. Men nu kan jeg så ikke se, hvad du ser. Men yes, du ser den der. Og I ser ned ovenfra. Og den ser så ud sådan her ud forfra. Sådan der. Og der sidder 2 store faner herinde i og blæser rundt. Og der sidder en og trækker bagud. Så det er jo helt perfekt.
Det er lige som det skulle være. Så nu er det bare samlet skidt, og så kommer vi i gang. Det bliver godt. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold dem flyvende. Bzzz!